Gud, er vi virkelig så små? Det er vi sgu. Kom igen, Len! Godt, Hastrup! Klasse med ham. Skruer vi nu? Nej! For satan, mand! For satan, gutter! Stærk terning! Er det
Kom nu, Obi. Ej, hvor er det synd, mand. Fuck. Kom så. Ja, da! Sådan! Ej, hvor er det godt! Fuck, hvor lækkert! Stærkt! Kom nu, gutter! Stop, Mark! Stop!